Hej, og velkommen her til Helstrup Bakken nummer 43 i Herning. Her skal vi ind og se på 175 kvadratmeter vinkelhus med carport, og tagtypen det er saltag og uden udhæng. Fra entréen har vi adgang ind til husets bryggers, dejligt stort og rummeligt. Vi har lavet et større skabsarrangement med sidebænk her i entréen, hvor der er plads til at hænge sine ting og sidde og tage sko på. Husets gæstebad, dejligt lyst og rummeligt. Gangarealet har vi forsynet med nogle dejlige store panoramavinduer, så der kommer masser af lys ind. Herfra har vi også husets to børneværelser, samt et stort dejligt multirum, som børnene kan lege i. Huset byder på 9 kvadratmeter stor bryggers med direkte adgang fra carporten, godt med bordplads, samt masser af skabsplads til opbevaring. Gæstebadeværelset er også holdt i de rene linjer. Der er glasbrusvinge og toilet med indbygget cisterne. Værelserne er lavet meget dynamiske, det vil sige indretningsvenlige og med store gulvstående glaspartier. Multirummet det kan også bruges på sigt, hvis man ønsker at sætte en væg op. Så kan man lave et tredje børneværelse. Det er en mulighed. Og man kunne også sætte den længere hen, eventuelt at lave et endnu større lukket kontorområde. Så er vi kommet til husets køkkenalrum. Her der har vi udfordret farven en lille smule, så vi har en stor grå køkkenø, hvor vi har sat induktionskogepladen ud og med indbygget dem her deroppe i loftet. Så har vi krydret det lidt med lidt stor skabsvæg med masser af opbevaringsplads og det hele i. Vi har så tilføjet den ekstra øget lofthøjde, så vi her har 2,62. Det åbner yderligere op ind til stuen, så der er mere luftigt og mere lyst herinde. Fra stuen kom vi ind i forældresoveværelset. Dejlig stor skabsvæg, masser af plads til tøj. Fra soveværelset er der adgang ind til forældrebadeværelset. Funktionel, stor brusenisje, masser af plads til morfar. Forældrebadeværelset er dynamisk indrettet, og inventaret er holdt i samme udtryk som køkkenet. Dertil med stor brusenisje med shampoohylde og toilet med indbygget cisterne. Så slutter vi fremvisningen herude under den overdækkede terrasse. Kunne I tænke jer at købe huset eller få en personlig fremvisning, så er det endelig bare at slå på tråden til mig eller en af mine kolleger.